Må jeg kysse den? Au, jeg fik mig ind i munden. Nej. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi jamme endnu en gang. Ja. Med to forskellige slags instrumenter. Det ene, det sidder Martin med der. Bunke drummer. Det kender vi. Alle sammen fra børnehaven og folkeren. Ja. Vi skal også have noget melodi. Ja. Så vi har fået fat i sådan en flot lyserød automatone. Og der er simpelthen fuldstændig trinløst. Lydtoner, ja. Så man skal være rimelig skarp på, hvor man sætter fingeren henne. Yes. Og den kan så sige noget lavt. Til gengæld så kan den også sige noget meget højt. Ja. Og så kan man lige få den til at bevæge munden, hvis man synes, det er sjovt. Hvad skal vi lave, hvad er det? Den her kan dreje rundt. Til at starte med, så skal jeg lære dig nogle rytmer, som jeg har spillet. Mm. Jeg har ikke spillet dem siden, som du siger, folkeskolen eller kursus. Nej. Hvilket også var, da jeg gik i folkeskolen. Så det bliver spændende, om jeg kan huske noget som helst til det her. Men nu har jeg lovet dig en sofa-vælger. Sofa-vælger, sofa-vælger. Det er den sofa-vælger. Men så kan man også spille vand, melon, vand, melon, vand, melon, vand, melon, vand, melon, vand, melon, vand, melon. Men det er alt moderne musik, og det er selvfølgelig, om man er til det eller ej. Men det har de der kalypso-rytmer, sådan 1, kalypso, 2, kalypso, 3, kalypso, du, ga du, ga du, ga du, ga du. Skal vi give et nummer, eller hvad er det? Det er sjovt. Vi spiller. Jeg er musen Hannibal nu. Vil du have begge to, eller bare én? Jeg vil have begge. Kan vi spille noget vildere? Nu kan vi spille alle toner i hele verden, skulle jeg sige. Nu kan vi spille dampen oppe. Hvad er din yndlingssang i Marseille? Det ved jeg ikke. Du kender selvfølgelig ikke så mange sange. Nej, men det er det. Jeg er faktisk bare glad for nummer 40. Den kan jeg godt lide. Nummer 40? Det er seniorkursus-sangen. Første, jeg kan ikke spille på den. Så spiller jeg på den. Jeg kan ikke høre, om det går op eller ned. Så jeg skal prøve alle tonerne, før jeg ved det. Tag du dem her. Spiller du kun verset? Nej, det har omkvædet jo. Nå. Den var god. Det sætter lidt i perspektiv, hvor svært det er at spille strygerinstrumenter, for de har jo heller ikke nogen bånd. Det var også båndløst, altså glidende.
glidende toner. Så det er meget præcist, hvor man skal sætte sine fingre der, for at få den tone, man gerne vil have. Ja. Så kæmpe respekt til den, der spiller sådan nogle instrumenter. Men det her, det er også sjovt og udfordrende. Den er vildt sjov. Den er meget sjov. Men jeg kan godt lide ideen om, at den kan sige mange sjove lyde også. Det var sjovt at spille med den her, og at spille med bongotrummer. Jeg ved ikke, hvor nyttig den sådan reelt er som et rigtigt instrument, men det er en meget sjov gimmick. Det er den. Ja. Og jeg kan godt lide bongotrummer. Ja. Nu smadrer du din mikrofonlyd. Og tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Kunne I tænke jer at se os spille på næsefløjter, så kan I trykke lige her. Og ellers så er der ikke andet tilbage at sige end at tak for nu, og vi ses igen